også opleve Færøerne. Det var lige så godt. Og hvis nu, at det fortsætter med at være det der, så er det en minustur, eller er det for meget? Det er helt okay. Det er helt okay. Det er et ekstra plus, hvis vi får lov at se det. Det var meldingen her fra Færøerne. Lad os håbe på, at den blå himmel den holder sådan, så vi kun har smilende danskere og solturister på Færøerne. Og alle mulige steder, så det er lys op den eneste gang.